Nej, vædder. Så blev det... Jeg skulle lige være sikker på, at det var vædderen, jeg var kommet til på min liste. Og det var det. Rigtig glædelig Halloween. Jeg er hoppet i heksekostymet, så jeg en gang for alle kan vise mit sande jeg her i oktober måned. Men vi skal jo til det, og inden at vi går i gang med din læsning, som jeg ved, at du har glædet dig til, så vil jeg bare sige, at den her læsning er til vædder, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid opfordre dig til at se din måne og ascendant-tegn, også fordi nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Der er en udregner i teksten under videoen her, og der kan du altså også finde ud af, hvad det er for nogle kurser, jeg afholder, og hvad for nogle messer, jeg deltager på, og en masse andet. Det står alt sammen i teksten under videoen her. Men lad os komme i gang med din læsning. Kære vædder, det er sådan en wow-måned for dig i oktober måned. Fordi der kommer glædeligt nyt din vej. Du er... Hvor skal vi starte henne? Vi starter på dit bevidsthedsplan. Dit bevidsthedsplan, der får du de seks svær. Og de seks svær taler om, at nu er du endelig klar til at gribe roret og bevæge dig mod nye horisonter. Hvad er de nye horisonter? Jamen, det er en generel læsning, så det kan være alt mellem himmel og jord. Men du er klar til, at der skal ske noget nyt. Det kan være på dit kærlighedsliv, det kan være på dit arbejdsliv, det kan være helt grundlæggende nogle forandringer herinde i dig. Men jeg kan altså være tilbøjelig til at sige, at det primært afhænger af job, uddannelse og det her med at forbedre dig som menneske. Så måske du skal på en form for kursus eller videreuddannelse, eller måske du har taget en beslutning om at være i gang med at læse igen. Helt og aldeles, så når vi kigger på, og der har vi lige Molly i baggrunden, heksekatten, så får du judgment-kortet i dit tema. Og det taler altså om, at der kan være en kontrakt i din retning. Måske er du ved at sælge et hus, eller måske er du ved at købe et hus eller en ejendom. Måske du vil investere i aktier eller værdipapirer eller noget helt andet, summa summarum. Så er det, du sætter dit fokus på her i oktober måned, det vokser big time. Du har held i sprøjten, du har held og lykke i fokuset, og det har du primært, fordi du er klar til at tage de forandringer og tage det skifte, der skal til, for at du kan få det, du gerne vil have her i livet. Dit underbevidsthedsplan, der er du glad. Og det er det aller væsentligste, det er, at du rækker ud efter det, der gør dig glad, der fylder dig med håb, med lykke, positivitet. Kigger jeg på tiden op til i dag, så får du verdenskortet, og verdenskortet taler om en vis sårbarhed. Det taler om en afslutning af cykluser, hvor noget nyt kan påbegyndes, og man må sige, at du i den grad påbegynder noget nyt her i oktober måned. Jeg har altså lige en kat, der har sat sig på kortene, så lige et øjeblik. Kom, lille skat. Ja, det var godt. Det duer jo ikke, når jeg ikke kan få fat i kortene. Når jeg kigger på fremtidspositionen, så får du de 9 mønter, og de 9 mønter taler i virkeligheden om at kunne slænge sig og sige, yes, nu plukker jeg frugterne af mit hårde arbejde. Så der er virkelig succes i din retning. Kigger jeg i dit bundkort, så blev jeg altså en lille smule grebet af det, der venter dig lige om lidt. Og det er altså inden for de næste 4 uger, vi taler om. Stavenes page, som taler om det her med at gribe ud efter dine egne behov. De 8 stave taler om forelskelse, om det her med at påbegynde noget nyt, noget der får dig til at vokse, noget der får dig til at gro, noget der får dig til at spire. Det kan være kærlighed, det kan være arbejde, det kan være det her med at gå efter en drøm. Virkelig at få finpudset en drøm, nogle tanker du har haft længe. Magikeren taler om manifestation, så du er virkelig i stand til at manifestere alt det, du sætter dine tanker på. Og ikke mindst, sidst men ikke mindst hedder det, får du stjernen, som taler om at få et ønske, der går i opfyldelse. Jeg siger det bare, det er nu, du bør satse alt. Det er nu, du bør
kravle ud af dit skalkeskjul og gøre det, der skal til, uanset om det er drømmejobbet, du går efter, om det er en drømmeuddannelse, eller om det er drømmemanden eller kvinden. Jamen, du har alle kortene på hånden til at få dine dybeste længsler til at gå i opfyldelse, men det kræver, at du tager action. Så når det så er sagt, hvad bør du så være særlig opmærksom på her for oktober måned? Jamen, du bør være opmærksom på alt det nye, der begynder din retning. Det her med virkelig at gribe ud efter din drømme. Også få sagt tingene højt, få formidlet. Altså, jeg har lyst til at sige, hvis det her der omhandler din virksomhed, så få gjort noget reklame. Måske du skal have en marketingsmedarbejder ind over din virksomhed for at få skabt den her vækst, fordi der er vækst inden for i kikkerten, hvis ellers jeg kunne tale. Hvad er det, du overser her i oktober måned? Jamen, for det første så overser du, at du ikke er alene. Du står ikke med hele ansvaret alene på dine skuldre. Så ræk ud til nogle eksperter og få den hjælp, som du eventuelt måtte søge, uanset om det er arbejdsmæssigt, om det er rådgivningsmæssigt, rent økonomisk, eller om det er noget helt andet. Jeg ser altså, at der er flere, der kommer til at hjælpe dig. Bærernes page, han kommer altså med et følelsesmæssigt tilbud. Så jeg ser altså, at der kommer tilbud i din retning, som du ikke havde ventet, som du ikke havde set. Og sidst men ikke mindst, så overser du altså også den succes, den økonomiske succes, som der kommer til dig i din retning. Generelt har der været meget fokus på det økonomiske her i oktober måned. Og det er altså åbenbart en pengemåned, hvor der er mange, der får lidt ekstra at gøre med imellem fingrene, men det er jo aldrig helt tosset. Når jeg kigger på et godt råd til dig, så får du mønternes S endnu en gang. Det er altså også dit kort. Nej, det var det ikke. Det var ikke dit temakort. Det var vist en af de andre stjernetegn, der fik det. Men mønternes S taler altså om at vækste, om at få succes, om at få noget nyt til at gro. Vi taler om tilbud, der kommer din retning. Du ved ikke helt, om du er villig til at tage imod de her tilbud, men hvert fald gennemgår du en kæmpe læringsproces her i oktober måned, hvor der virkelig er meget at lære. Og det, der er væsentligt, det er, at du går efter det, der giver mening for dig, og det, der giver dig et sus i maven. Så det var simpelthen, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid gerne et kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!